Hvad ser du som de væsentligste udfordringer på affaldsområdet de kommende år? Jeg tror, det er vigtigt at se affaldsområdet i en større sammenhæng. Altså forstå, at vi står i 2 alvorlige kriser i øjeblikket. Vi står i en økonomisk og finansiel krise, og vi står i en klima- og ressourcekrise. Og hvis man kun fokuserer på den ene, så vil den anden altså ramme os i nakken. Så for mig handler det om at løse begge kriser på én gang. Og der kan affaldsområdet spille en temmelig afgørende rolle, fordi det er jo affaldsområdet, der afgør, hvordan vi behandler vores ressourcer. Om vi finder ud af at sende dem i cirkulation og bruge dem igen og igen, eller om vi mister dem undervejs ved, at de bliver for forurenet, eller de bliver brændt af, eller ender på et deponi. Så det er en meget vigtig rolle, affaldsområdet kommer til at spille, og jeg tror, at vi er på vej mod et paradigmeskift, hvor vi simpelthen holder op med at se på affald som noget, der skal væk, noget, der skal fjernes, og som en stor værdi kun. Det er jo noget, der har været i gang i nogle år, men nu tror jeg, at det kommer til at blive gennemført fuldt ud. Det du siger, det ligger jo meget op til den kommende ressourcestrategi, som vi ved, der er på vej, og som vi venter på med stor spænding. Kan du løfte lidt af sløret for, hvad den indeholder? Jamen, først skal jeg sige lidt om formålet med at lave en ressourcestrategi. Det er jo blandt andet at få udviklet nogle nye miljøteknologier i Danmark, som vi kan være med til at sælge til andre steder i verden. Det er at få skabt nogle flere arbejdspladser. Vi ved, at der er flere og bedre jobs i genanvendelse. På EU-plan vurderer man der op til 400.000 job på europæisk plan i at øge genanvendelsen. Og der er jo mange penge at spare også ved at få ressourcerne ud og bruge dem igen, sådan så man undgår at tage nye ressourcer i brug. Så helt overordnet er det at komme i retning af en grøn økonomi, og i den at se den rolle, som miljøteknologi og nye håndteringsmåder kan spille for at skabe arbejdspladser. Det kommer til at ske blandt andet i partnerskab med mange af de virksomheder, der arbejder på det her område, og selvfølgelig i tæt parløb med kommunerne. Noget andet, der er et formål i vores ressourcestrategi, det er at få fokus på de kritiske ressourcer. Altså nogle af de ressourcer, som vi ved, vi kommer til at løbe ud af inden for en årrække. Der er en del metaller, der er de sjældne jordarter, der er forskellige andre ting som fosfor, som vi simpelthen bliver nødt til at have et nyt fokus på. Så det er sådan overordnet formålet med strategien. Men I vil sikkert også gerne høre lidt om indholdet. Hvad kommer vi til at fokusere på? Og der er 4 hovedindsatsområder her i første del af ressourcestrategien. Det første handler om det organiske materiale, fordi vi mener, at der er store muligheder i at få det ud, både i forhold til biogas og i forhold til fosfordelen i det. Så er der det, man kunne kalde affaldsfragmenter med potentiale, altså papir, pap, plast, metal, som vi regner på, hvad kan betale sig at begynde at få ud og sørge for, at vi får det i en ordentlig kvalitet. For det tredje, så kigger vi på elektronikskrottet, fordi det er der, at mange af de her metaller er, og hvor Danmark egentlig kunne gå hen og blive ret dygtig til at genvinde dem, altså få dem ud. Så må man se, om vi også har plads til oparbejdelsen i Danmark, men i hvert fald den del kan vi komme til at spille en afgørende rolle. Og det fjerde er selvfølgelig byggeaffaldet, hvor vi mener, at det er muligt at få ting ud i en højere kvalitet. Så det er ligesom de 4 områder, vi fokuserer på i denne her del. Så kommer der en ressourcestrategi 2 til næste år, som kommer til at være sådan lidt mere ud af boksen, som handler om at forebygge affald og forebygge ressourceforbrug, som er unødvendigt. Her skal vi tale om nye forretningsmodeller. Vi skal tale om vi kan inspirere virksomheder til måske at begynde at lease en service frem for at sælge et produkt. Jeg undrer mig da lidt over nogle af dem, der laver tung industri, at de ikke synes, at det er værd at faktisk eje deres materialer og sikre, at de har også til de næste generationer af deres produkter. Og derved har de jo også en større interesse i at designe deres produkter. Det kunne være vindmøller, biler, alt muligt, på en måde, så det er nemmere at genvinde tingene, det er nemmere at få skilt det ad, og man ikke får forurenet materialerne. Så her tror jeg, det kan blive rigtig, rigtig spændende at få set, hvad der kan komme ud af vores ressourcestrategi 2. Det er jeg fuldstændig enig med dig i. Det glæder vi os meget til at se. Nu tænker du inde på behandlingsteknologier. Hvad er det for nogle behandlingsteknologier, du tror, vi kommer til at satse på i fremtiden? Nu er det jo ikke min opgave som politiker at stå og vælge, hvilke teknologier og hvilke løsninger
Min opgave er snarere at pege på problemerne og sætte nogle rammer op, som sikrer, at det bliver udviklet, fordi jeg tror, at der er rigtig mange aktører, jeg ved, der er mange aktører derude, der kan komme op med de gode løsninger. Så det ser jeg frem til at lave i samarbejde med de aktører, der er, og komme med nogle bud på, hvad det er, vi kan blive gode til. Måske er det også noget af det, vi slet ikke helt har set endnu, hvad det er, vi kan få af styrkepositioner på det her område. Der er jo meget store spillere på affaldsområdet. Vi kender Suez og Umicore, og der er også noget at lære af dem. Så det er min opgave at sikre, at vi får den viden ud at arbejde, men også at virksomhederne får nogle rammevilkår, som gør, at de får udviklet de her teknologier. Og det er vores erfaring, at hvis vi sætter nogle politiske mål, nogle ambitiøse mål med en klar tidsfrist, så skubber det også til virksomhederne. Så får de lyst til at udvikle de her teknologier og tage dem i brug på nye måder. Et rammevilkår, det er jo for eksempel afgifter, som du som politiker også har en afgørende indflydelse på. Hvordan skal man så indrette de her afgifter, så vores ressource, den som vi kan udnytte, ikke forsvinder ud af landet? Det er klart, at vi skal kigge på vores afgifter, så de bliver skruet sammen på en måde, som ikke bare forringer vores konkurrenceevne. Man kunne se, der var mange, der var bange for, hvad ville der ske med erhvervsaffaldet, når det nu blev konkurrenceudsat. Men faktisk så importerer vi mere, end vi eksporterer. Så der kunne godt tyde på, at der var noget, vi kunne på det her område også, og man ikke nødvendigvis skal være så bange for affaldsstrømmen over grænserne, hvis man laver det på en intelligent måde. Omvendt så skal vi også sørge for, at de afgifter de ligger på en måde, så de inspirerer genanvendelse. Og det er jo en af de ting, vi kigger på nu. Det er utrolig teknisk kompliceret, og jeg vil ikke stå i dag og kloge mig på, hvordan man bedst gør det. Men de hensyn, at vi skal sikre vores konkurrenceevne, vi skal sikre, at det hele ikke bare danser til udlandet, og vi skal sikre, at det er danske virksomheder, der får udviklet nogle løsninger. Det er sådan hovedintentionen bag den måde, vi kigger på de afgifter på. Nu nævnte du liberalisering. Den tidligere regering arbejdede med tankerne omkring liberalisering af affaldsforbrændingssektoren. Hvordan ser den nuværende regering på det spørgsmål? Jeg sidder der og kigger på en liberalisering som en mulighed. Det er klart, igen, at det er et sted, hvor det skal gøres meget man skal tænke sig godt om, når man gør det. Men jeg synes, det ser ud til, at der vil være en del fordele ved at få liberaliseret den her sektor. Så umiddelbart, hvis du vil have sådan lidt et sneak peek ind i Miljøministeriets værksted, så er det da ikke et forslag, jeg hælder af bordet, men det er klart, det kommer nok til at se væsentligt anderledes ud, end som en borgerlig regering ville have skruet det sammen. Da vi talte ressourcestrategi, så talte vi også fosfor. Der er mange kilder til fosfor i Danmark. Hvad er det for nogle kilder, du mener, vi skal have fat i? Hvor er potentialet er størst? Jo, hvis vi kigger på fosfor, så er det klart, at det er spildevandsslammet, hvor der er en stor fosformængde, og det er det organiske husholdningsaffald. Og så er det jo også husdyrgødningen, som har det. Og det er klart, hvis vi kan få kombineret, at man både kan få biogas og få brugt det organiske materiale til at booste den proces, og så samtidig få genvundet fosfor, så er det jo en win-win. Og jeg tror, at det her område, der gælder det altså om at øge sin værdi på så mange måder som muligt, når man har at gøre med ressourcehåndtering. Så det at få flere værdier ud af det samme materiale er jo selvfølgelig mere hensigtsmæssigt, både i forhold til at løse ressourcekrisen, men jo sådan set også i forhold til at løse den økonomiske krise, hvor vi gerne skulle have mere ud af mindre. Siger du så også, at vi skal begynde at udsortere organisk husholdningsaffald, altså i alle husholdninger? Jeg vil sige, at det er ikke umuligt at forestille sig, at det bliver konsekvensen af noget af det, vi kommer til at foreslå. Men det bliver også vigtigt for mig at sige, at der vil være forskellige muligheder for kommunerne for at løfte opgaven i forskellige tempi og på forskellige måder. Så jeg kan ikke stå og garantere, at det er alle, der skal stå og sortere affald i nærmeste fremtid. Men må ikke, at danskerne kommer til at se en forskel i løbet af de næste år, hvor strategien kommer til at virke. Jeg tror, at rigtig mange danskere synes, det er mærkeligt, at vi står og plader det hele sammen i en stor bøtte, når man nu er vant til, hvis man tager en tur til Sverige eller Tyskland eller andre steder, at der er man deler tingene lidt mere op. Og jeg er egentlig også ret overbevist om, at danskerne er klar til at begynde at sortere noget mere, for de kan godt se, at med den mængde mennesker, der efterhånden er her på kloden, 7 milliarder på vej mod 9 milliarder,
Og med det forbrug, vi gerne vil have, jamen, så skal vi jo kunne bruge tingene igen og igen, frem for bare at få dem til at forsvinde. En af de ting, du også sagde i forbindelse med ressourcestrategien, det var det der med at lege i stedet for at eje. Thor Nørretranders har jo lavet en bog, Afskaffe affald. Jeg kan se, du har den stående i regionen herovre. Og det er jo nogle af de tanker, han leger med, pant, eller det at lege i stedet for at eje. Hvad siger du som miljøminister til sådan nogle tanker? Jamen, jeg tror, både Thor Nørretranders og jeg i mange år har været inspireret af blandt andet Cradle-to-Cradle-folkene, og det er jo mange af deres tanker, der ligger i det her. Der er også masser af problemer med de tanker, altså for eksempel forestilling om, at energi ikke rigtig er et problem, eller at man kan få det her til at køre på et meget stort makroniveau. Så jeg vil sige, jeg synes, tankerne er rigtig spændende. Jeg synes især ideen om, at man i designfasen af et produkt skal gentænke dets genopståen, kan man næsten sige. Altså når man designer et produkt, tænker igennem, hvad kan det her blive til næste runde? Hvordan sikrer jeg, at jeg ikke forurener materialerne for meget? Hvordan sikrer jeg, at de kan skilles ad på en let måde? Det er den ene ting, jeg tror kan blive meget vigtig, og vi sidder også og kigger i EU på, om vi skal udvide ekodesigndirektivet til at stille nogle krav på lige præcis det her område. Og så de nye forretningsmodeller, netop hvor man får bæredygtighed helt ind i hjertet af forretningsmodellen. Altså det med at lave en ressourceeffektiv og grøn produktion er ikke bare noget, man ligesom gør for at mindske spild, men måske endda noget, der er en grundlæggende del af ens forretningsmodel, som sikrer, at man bliver mere konkurrencedygtig end de andre. Og der er nogle af de her spændende leasingmodeller rundt omkring, vi kender. Vi kender jo alle sammen dem, der lejer tæpper ud i stedet for, eller dørmåtter, i stedet for at sælge dem, ikke? Så giver de en service. Vi ved, at supermarkeder bruger tit, at de køber en køleservice frem for at købe et stort køleskab. Og det ansporer selvfølgelig virksomhederne til at blive ved med at opdatere deres produkter, så de kan blive ved med at have dem, der har opgaverne, og det ansporer dem til at lave dem på en måde, så de kan få de vigtige ressourcer ud af dem. Så der er meget for sig på det her område. Jeg kunne da godt forestille mig en dag, at det også var mobiltelefonproducenterne, som gerne vil have os til at bruge vores telefoner så kort tid, som vi gør i øjeblikket, der havde en interesse i at få samlet det alt sammen ind, få metallerne ud og de sjældne jordarter. Og det kræver jo, at de designer dem på en intelligent måde. Ida Auken, tusind tak, fordi du stillede op til det her. Tak for det.